Down, down, down. Oh, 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 oh. Free ride. Boat ride for three. Okay, my friend. You don't want to fight me? Hello? Ah! Woo! Blue school! Ah, kæmpe fornøjelse. Kæmpe fornøjelse, min ven. Tusind tak, tusind tak. Nå, vi begynder at komme i gang igen. Det er jo det, der. Hvor mange skal slås med mig? Wow, skal en hjælp med mig der. This is bullshit, man. This is bullshit. Bam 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 bam. Snakker du om, mand? Sådan, drenge! Kan jeg sætte dig på? Yes, it does. Yes, it fucking does, man. Where are you guys? Sidder han inde i campingvognen og fatter, eller hvad? Eller inde i huset, måske? Så jeg skal finde dem, siger du? Nej, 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 nej! Hvor er du hen, dit svin? Ja tak, dreng. En tilbage. Ja! Fuck yeah, man! Wow! Hvad så, bøsser, man? Oh, feels good, man. Feels fucking good, man. Oh, yeah, yeah, man. Oh, fuck, man. Okay. Woo. After 100. Og 76 timer, dreng. Får vi endelig et fucking win. Ah, oh, fuck, man. Wow, jeg er helt oppe at køre, man. Woo. Fuck, man. Endelig. Fuck, jeg er glad, man. Oh. Oh. Det er sådan, det føles at vinde. Oh. Nu skal jeg fandme op pisse.